Morten Surbelle, født 8. marts 1955 i København, er en dansk skuespiller. Han er uddannet på Statens Teaterskole i 1978 og siden ansat på A. Jomfru Ane Teatret og fra 1992 Det Kongelige Teater. Gift med skuespillerinden Julie Witt. Ægteskabet blev opløst i 2003. Far til Amalie Surbelle Witt, født 1987. Johan Surbelle Witt, født 1991 og Eigil Surbelle Rossing F. 2008. Han blev ridder af Dannebrogordenen 3. december 2003, og januar 2013 ridder af 1. grad.